Vi har knækket koden på at bruge de her højstyrke materialer til noget, i stedet for bare at smide det ud. Jeg hedder Kate Christensen, sales manager i Dynamica Ropes, som er placeret i Tavler i nærheden af Fredericia. Det er et virksomhed, som producerer nogle løfteslings. De bliver brugt til at løfte dele af vindmøller offshore. Vores slings er produceret af kunstfiber, kaldt dyneema, som bliver blandt andet brugt til at producere skudsikre veste og skærefaste handsker til slagterier. Jeg vil gerne være en del af et fast projekt, fordi vi ser behov for at kigge på, at de her højværdige produkter, vi producerer, de her løfteslings med kæmpe kapacitet og høj pris, at de bliver brugt til noget ved end life. De bliver i dag smidt i stort brandbart. Det findes ikke i dag en take-back-system for kasseret slings. Vores udfordring ligger i at finde en måde at bruge de her materialer på igen. Tilbyde vores kunder en service, at de kan sende slings til os til certificering og proofload, så kan vi faktisk forlænge levetiden på det her slings. Nu på forsøgsbasis kører vi det her take-back-system ud, kommer i dialog med vores kunder, og forhåbentlig giver det os også en konkurrencefordel, fordi vi kan være en partner i det her forløb med at få reduceret CO2-udledning. Mit navn er Andrew Hoff, og jeg er senior konsulent i Force Technology. Vores rolle i projektet har egentlig været at have den her strukturerende indgang, prøve at stille de her spørgsmål omkring produkterne, deres kunder, deres markeder. Det er pragtfuldt, at en virksomhed som Dynamica Ropes har nogle ambitioner på bæredygtighedsdelen. Vi får slings retur, så analyserer vi visuelt deres tilstand. Vi proofloader dem i testbænken, kigger på deres længde, kigger på, om de kan, selvom de kasseret, stadigvæk kan holde til det, som det står på deres label. Og så bagefter, så skærer vi dem op og deler i forskellige typer materialer. Og bliver brugt som fyldmateriale i andre plastmaterialer og kompositmaterialer. Det er højværdige råvarer, som ikke bliver smidt ud. Jeg regner med, at vi får slings retur i større skala, måske om 3-4 måneder. Vi ruller det ud nu, og vi har sat os en ramme på 6 måneder.